Kevin, hvad oplevede du og Jens af udfordringer med at få sande til støbning af fundament og terrændæk, som der var lagt inden under huset? Hvad oplevede I af udfordringer ved at få det ud igen, og hvordan løste I opgaven sammen? Ja, altså Jens havde jo regnet med, at vi kunne lade sig gøre og suge det ud ved hjælp af et slamsuger. Så de havde så hyret sådan en stor slamsuger, der kom ned, og den begyndte jeg så også at suge, og de kunne sagtens tage meget af det, der var ude i yderkanterne. Men problemet var, at det her sandfyld, det er jo fyldt med ler, og man har så komprimeret det rigtig hårdt med pladevibrator, inden at der skulle støbes på det, for at være sikker på, at det jo ikke skulle kunne synke. Så derfor så viste det så, at da de så prøvede det der, så kunne det ikke lade sig gøre, fordi det stoppede til i filteret på slamsugeren. Og der måtte de så til sidst opgive det. Så der var sådan, alt det, der lå inde under midten af huset, kunne man ikke få ud. Og så var det så, at vi sammen, Jens kom ned her i forretningen og fortalte om de der problemer, han havde med det. Og så drøftede vi lidt, hvad det ellers kunne være, fordi at han var selv inde på, at man måske kunne suge det ud med noget andet form for noget sugeværktøj. Og der har vi så drøftet noget med, måske, jeg tror det var ham selv, der nævnte, han havde tænkt lidt på en kornblæser, fordi der var ikke de filter i, og det så kunne lade sig gøre. Men det var en ret dyr løsning at skulle investere i sådan en. Så var vi kommet til at snakke om, jamen hvis man kunne på en eller anden måde komme til at trække det ud ved hjælp af en snegl. Og det var nok fordi vi snakkede om det der med korn, og der flytter man jo korn med snegl. Så siger jeg så, jamen vi har jo det her rørværk hernede, som man bruger, når man blander beton og spartelmasse, hvidespartelmasse osv. I princippet må sådan en jo kunne bruges, fordi det må heller ikke være noget, der kører for stærkt. Der må ikke være for stor rotations. Man skal stå stille og roligt og arbejde sig ind i det her, og så også kunne trække det her sand ud, så det kan komme til at tørre, og vi kan få det væk. Så det blev så til, at vi tog sådan et rørværk, egnstik der, og der er jo normalt sådan en snegl på, som ikke er mere end måske en meter i længde. Og så var vi snakket om, jamen hvis man ligesom skulle have nogle fornøjelse af det at kunne komme længere ind under huset, så kunne man eventuelt forlænge det. Det var så det, vi fandt ud af, at der kunne vi så tage et halvtom jernrør, galvaniseret jernrør, som vi jo har i en VVS-afdeling. Der tog vi sådan en længde der på 2 meter, og det blev så svejset på den her maskine der, og så på den måde man så forlængede den oprindelige snegl, og så kunne vi komme de her 2 meter længere ind. Og det fungerede faktisk rigtig fint. Så det lykkedes at få det der trukket ud. Og så har de så ellers fået lov til at ligge og tørre her. Og så snart der kan komme noget luft ind over området, hvor de ligger, så tørrer det ud, og så kan det så lade sig gøre, og så suge det resterende ud med hjælp af en slamsuger. Så det var sådan set den udfordring, vi havde med det der, som så lykkedes til sidst. Betyder det så, at I kan genbruge det til etablering af garagen i dag? Ja, det kan bruges til det. Så det er planen, at det så bliver fyldt op der, hvor garagen skal bygges. Og der skal laves en garagebygning på omkring 40 kvadratmeter. Så der bliver brugt en del sandfyldt der til det. Om den skal være fritstående, det er jeg lidt usikker på lige på stående fod. Men ellers så får det lov at ligge der. Det er i hvert fald ikke tabt. Det